Netcompany er en dansk IT-konsulentvirksomhed, der leverer forretningskritiske IT-løsninger og rådgivning. I Netcompany får du en finger med i spillet, når fremtidens IT-løsninger skal udvikles. Du får fra dag 1 ansvar og vil i takt med din udvikling blive koblet på branchens mest spændende og komplekse projekter, hvor du sammen med dygtige kolleger skal skabe innovative løsninger. Rasmus Hagemann bliver efter 3 år i Netcompany stadig udfordret af de komplekse IT-projekter, han er med til at styre. Da han blev færdiguddannet som softwareudvikler fra IT-universitetet, blev han ansat som en af de konsulenter, der programmerer Netcompanys kunders IT-systemer. Han fik hurtigt mulighed for at løse sine opgaver selvstændigt og tale med kunden direkte. Kundekontakten er vigtig, så udviklerne ved præcis, hvad der kræves af dem, og i dag leder Rasmus et team af udviklere, som han sammen sidder med ude hos kunderne, indtil projektet er overleveret. Der er altid en dygtig kollega, Rasmus skal kontakte, hvis han vil have input til en opgave. Derfor er Netcompany aldrig langt væk, selvom hverdagen ofte foregår hos kunden.